Det var alt, vi havde for jer. Godmorgen, gamle. Godmorgen. Der er højt humør i introversland. Hvad er klokken? Det ved jeg ikke engang. Hvad er den? Klokken er 12.56. Og jeg skal spille på børneren klokken 22.30 er det sidste, jeg har fået at vide. Men vi skal være inde på stedet 18.30. Jeg har øvet hver dag i en uge og holdt en minifest hver aften. Og jeg er lidt træt. Jeg er ikke så klar på noget som helst lige nu. Men nu så vi gumball og drikker te. Vi har fundet ud af, at jeg er den sidste, der skal på i dag i aften. Så jeg går først på 23.15. Og hvis det er hiphop-tid, så skal jeg nok først spille klokken 1. Så det finder vi ud af. Faren er, at der ikke er nogen. Jeg skal stå og fucking bust for en helt tom sal. Men så gør vi det. Det er lige meget. Fuck det. Vi holder en fest alligevel. Det skal nok blive fantastisk. Jeg håber, at du har været og se koncerten. Nu ser jeg den her for en video. Jeg skal jo bare til, om vi tager mod stuen nu. Ja. We up in this. Ableton siger alarm, alarm. Det kan kun gå for langsomt, skud, skyg. Men den her, den virker ikke, som den skal. Måske. Setlisten skal vi have fysisk. Jeg skal have lavet en riser på en af numrene. Og så skal jeg have uploadet hele den her USB-stik til drev. Og så skal jeg være sikker på, at alle sangene er rigtige. Og så tager jeg den her med i en guldkæde rundt om halsen for at aflevere det. Men nu skal jeg have lavet den her riser. Fordi jeg har lavet 2 versioner. Jeg har lavet en version med dobbeltomkvæd og en uden dobbeltomkvæd. Og det var kun den uden dobbeltomkvæd, jeg har lavet en riser på. Så nu skal jeg lige have merged de 2, fordi jeg har ikke originalfilerne. Jeg har kun sådan nogle lydpølser her. Jeg skal sidde og klippe klister nu. Så det bliver skide godt. Selvfølgelig ikke sådan, den lyder. Ej, der er folk, der vil med at skrive til mig. Det er så hårdt at være hiphopper, mand. Fuck! Jeg skal finde den anden ting. Kiropraktor. Det er fordi, jeg får så ondt i ryggen af at carry. Fuck, mand. Nu er det tyggegummi på gulvtæppet. Og der er spaghetti på gulvtæppet. Fuck, vi har virkelig svinet det hele til i går. Ja. Kære mor, ikke vær bekymret, jeg vil lave revolution. Jeg vil ikke være Tony Montana, jeg vil være Napoleon, yeah. Har vi ham nu? Hvad sker der? MTV Cribs, velkommen i studiet. Jeg var lige ved at lege nogle baner op, men det skal I selvfølgelig ikke snydes for. Så kom med herhen til computeren og tag en lille streg med mig. Godmorgen. Det er vigtigt at have en god morgen, når man er i studiet med introvert. Det er derfor, at vi kun drikker juice. Aldrig kun juice, okay? Det er regel nummer 1 her i studiet. Hvis du er forbasket, kan du godt gå hjem. Men hvis du er forbasket, så gå hjem. Hvis du godt vil have... Nej. Hvis du får basket, så gå hjem. Hvis du vil have den snasket, så køb den. Freestyle. Det er også noget, jeg er god til. Hvad er planen i dag? Hvad er planen i dag? Kan du fortælle, hvad der sker i dag? Planen i dag er, at jeg skal spille børneteater. Som den sidste. Jeg slutter festen af med det største brag, Christiania nogensinde har set. Så derfor har jeg taget de her solbriller på. Fordi at jeg er min egen pladeselskabschef i dag. Så derfor har jeg besluttet, at vi skal drikke bajer. Sponsoreret. Ikke sponsoreret. Undskyld forbrugsombudsmand. Det er ikke sponsoreret. Jeg kan bare godt lide den øl. Okay, super. Og ja, den er heller ikke sponsoreret. Det er bare, den er også bare god. Lige nu har vi soundtracket til vores liv. Det er Dop derudad. Skud Ostejar for at lave et fucking sindssygt remix af Sivas. Fucking bumpen. Men lige nu venter vi på Sune, der skal komme. Så vi kan få noget mad. Og indtil da, så fucking holder vi lige en lille fest, drikker nogle øl, fordi at det bliver en lang dag det her. Timer til koncert. Og jeg er ved at falde i søvn. Jeg er så træt. Jeg er jo så træt. Jeg vil godt lægge mig i sådan en ordentlig tornerosesøvn og bare aldrig vågne igen. Hvad siger du, Sune? Sune skal være min backup rapper, hype man. 1 hour later. Jeg skal rejse mig op, så. Jamen, jeg sætter mig bare ned, det siger jeg. Jeg har ikke lyttet til sangen.
Så kommer det der musik på igen. Tip nummer 1. Køb dit talent. Punkt nummer 1. Nej. Hvis du er dårlig til at skrive tekster, så hyr mig til at skrive dem for dig. Jeg skulle lige til at Køb sige, dit det eneste talent. tidspunkt, du kan købe et talent, det er ved at booke intro. Ja. Køb mig. Jeg er nok landets skarpeste ordsmed. Det kommer jeg til at fortryde så hårdt, jeg har sagt det her. Men det er jeg. Kig mig i øjnene. Her. Jeg er landets skarpeste ordsmed. Ambassaden ringede til mig, mand. Dude. De vil alle have min hemmelighed. Shit, jeg har helt glemt det her. Jeg kom til at tænke på den der ambassade, der ringede. Hvorfor er der hele tiden ambassader, der ringer til mig? Du har ikke været terror, har du? Det håber jeg da ikke. Nu må man ikke sige Det er noget, jeg har gjort i søvne. Verden, hvor alt er gråt. Og det er så hårdt at virke blød, brænder. Det bliver en sport at ringe. Hjertet hammer hårdt, er det snart færdig med at blå. Jeg er inde og holder ud. Det er så hårdt at virke blød. Ja, vi har lige haft en vanvittig cykeltur igennem hele byen. Jeg har aldrig oplevet, at folk har kørt så fucking slasket, som de har gjort i dag. Virkelig dårligt. Vi så en indvielse af en skøjtebane ved Kongens Nytorv. Der var sådan nogle light beams op i vejret og sådan noget episk musik, og det hele kulminerede bare blev fuldstændig vanvittigt. Men nu er vi på vej over på staden, hvor vi skal spille, hvor det går fuldstændig amok. Fuldstændig amok, kan I mærke det? Det går fuldstændig amok. Det var kokesnuden, der kom frem der med sugende, mand. Hvad siger Bossman status der? Hvad siger han status her? Vi har postet op på børnene. Der drikker nogle dejlige øl. De er kolde. De er rigtig kolde. De er rigtig gode. Så se mig være alt for stiv til at optræde en aften om. Okay, klip. Han gør det igen. Det er jo endda det helt farlige skældepunkt, du står med sådan en kæmpe spejlrefleks. Der står jeg godt med, mand. Der står jeg godt med. Ja, nu må du godt. Kæmpe moment, egentlig. Skal jeg være diskret sådan her? Ja, jeg skal bare købe... Jeg skal bare købe 10 gram stoffer. Det hårdeste, I har. Motherfucking yeah! Mine damer og herrer, tag rigtig fucking godt imod introen! Så børnene, er vi klar på at holde en fucking fest, eller hvad? Kæft, hvor er det godt at se jer, mand! Lad mig se jer få de hænder op! Få dem op nu! Yeah! Lad mig se jer få de hænder op! De vil alle have min hemmelighed. Tak, men jeg må bede jer om at sætte jer ned. Stille dig i den her kompas og trummer ordentligt ud. Hvis der skal lade det pis være. Så det er klart, jeg på et dope flow. Hopper som en pogo, ingen sticks. Pakker ingen sticks, det er et no-go. Endnu en ting, man kan blive klog på. Kan det step for step. Jeg har brug for en sol på urin mål nu. Homie, jeg er så håbefuld op, at jeg skal ikke skåle nu. Så for selv min skæmhuder. Kalender den er proppet, og jeg mangler så i 5 sider. Fuck det pis, mand, skolen den må vente. Så jeg regner min familie så på børnene for at feste. De slækker tid med en gammel mand. Løber knænger, det brug slet en gammel tand. Hvis du vil så går det varm, og en stærk til fanden. Hvis du vil så går det varm, ligesom tag i kan. Man lader mig nok lave for det selv. Man har ingenting at sige for alt er glemt her. Ingenting at sige for alt er glemt her. Ingenting at sige for alt er glemt her. Man har ingenting at sige for alt er glemt her. Man har ingenting at sige for alt er glemt her. Man har ingenting at sige for alt er glemt her. Ingenting at sige for alt er glemt her. Hvorfor
nøjes med 16. Jeg har meget mere at byde på. Hovedet fyldt med stress, og rejsen den går sydpå. Ikke for at lyde dumme, kører komfortabelt. Snabelsko og sabel i bagagen, formidabelt. Cashmere klund, så et sejgur fra Kina. Pedalen er i bund, tennissokkerne for filer. Pas i handskerum og manualen lige ved siden af. Så længe brillen er på, kan du tro at jeg er ligeglad. Telefon på fastnet, kontant og kasse. Bønderne er ristet, mælk i kaffen, mens de er sådan lidt bop, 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 bop. Drop det pis, latterligt. Har travlt med at glo den anden vej, fordi så latterligt. Arnon, hvordan er det der? Ingenting at sige for alt er glemt her. Man har ingenting at sige for alt er glemt her. Jeg tager den her. Det er så hårdt at være blød. Det bliver en sport at være imod. Hjertet hammer hårdt, er det snart færdig med at blød. Jeg har endnu holdt ud. Det er så hårdt at være blød. Og pludselig så klapper vi. For vi kan være blive klædt. Hvis ikke så er det også helt fedt. Men I kan se min shit. Ej, måske er vi ikke. Vi kan rap, vi er klædt. Hvis ikke så er det også helt fedt. Men I kan se min shit. Ej, måske er vi ikke. Punkter også om det samme. Den handler om det der med at tage i byen og måske lige snakke med en op i baren. Og lad os bare run that shit. Jeg har lavet det med en af mine venner, der hedder Flammen. Jeg ved ikke, om I kender den. Jeg tænker, at han kommer ind på scenen nu. Så fortæller han jer, hvordan fuck man gør det her. Jeg har lyst til at skubbe til de grænser. Start med at mix frugt og safter. Lad mig blande glas med gin og lime. Skal være lækker ligesom dig. Og det skal være med lidt mere end halv. Skal smage af noget. Anden af dem, den er ung, og den her drink kommer dum. Fortæller mig, at du vil bruge af kontanterne i blom. Du bliver nødt til at vente til nærmest sen. Hvis du vil have både kvalitet og kvantitet. Der er forskel på at tænke over det og overtænke. Godt er det hele kan svømme lige som et blik. Dans på flag, jeg synes du skulle prøve det. Tag et væg, jeg synes du skulle prøve det. Mange teater, jeg synes du skulle prøve det. Hey, hvor den klar, jeg synes du skulle prøve det. Jeg synes du skulle prøve det. Ja, jeg synes du skulle prøve det. Jeg siger, at jeg synes du skulle prøve det. Skal jeg prøve det? Vær ude lidt for længe, jeg synes du skulle prøve det. Vær uforfængelig og glem alt om søvnen. For i aften det handler kun om os fucking DJ. Og hvem end der dukker op, det er vores plot. Ikke en plat handling på Pornhub. Og går den ikke, ja så går den nok. For vi hygger os. Stemningen er til for at bygge den op. Fuck den stress, lad os glemme i morgen. For den her går nok også i glemmebogen. Hvorfor vente på en ventetone? Vi har begge to et behov for at fest med nogen.